Menneskelige cellekerner fra huden eller blodet, der bliver over... For at lave reproduktiv kloning, bliver man nødt til at tage menneskelige cellekerner fra en ægcelle og tage en hvilken som helst celle fra et dyr. Ja, det var det, vi havde så. Ja. Hvad var jeres problemstilling? Vi skal selvfølgelig lige starte med at gøre klar, hvad vores problemstilling er. Ja, der findes mange forskellige former for kloning, som er nogle rigtig lange ord, jeg ikke lige kan udtale. Der er flere former for kloning, som reproduktiv kloning og terapeutisk kloning, som vi også kommer ind på senere. Vi har så kloning, som vi valgte for tid siden, som tjekduer, og det handler lidt om det der med nogle cellekerner og nogle klonede får. Ja, vi har så valgt at skrive kloning, fordi vi synes, det var et rigtig spændende emne, og vi vil forklare lidt om de forskellige former for kloning, og bare om det er etisk okay at bruge kloning. Synes I, det er okay at klone mennesker? Mm-hmm. Nej, det er nok ikke. Nej. Synes I, det er okay at klone mennesker? Altså, det er sådan et lidt større spørgsmål, fordi vi synes, at reproduktiv kloning, det er okay, fordi det ligesom kan helbrede mennesker og sådan noget. Men terapeutisk kloning, det synes vi ikke er okay. Og ja, til sidst har vi så vores produkt her, som ja, det er fint. Til hjælp med at besvare vores problemstilling har vi også lavet et produkt, som I kan se her, som viser forskellen på reproduktiv og terapeutisk kloning. Vi har valgt at snakke om kloning og snakke om de forskellige måder, hvordan man kloner på, og om det er etisk okay.